fik lige lyst til at lave en æblekage. Jeg havde nogle forskellige små æbler tilbage, som var sådan lidt ikke så gode. Så er jeg lige i gang med at lave sådan en, hvad nu det hedder, crumble æblekage. Med sådan en lille indfaldsfad. Så syner jeg lige lidt noget lime. Så det er det eneste, jeg lige har. Det er, hvis æblerne er meget søde, så man gør det. Så tror jeg, jeg har lidt kanelsukker ud over. Så er den færdig. Åh, den er så god. Den er bare helt perfekt. Så har vi fået spist en masse æblekage. Det havde lige nogle venner over. Det var mega lækkert. Og den smagte bare vanvittigt godt.